et land langt borte ligger der et magisk kongerige, hvor kommende prinsesser kan forfølge deres drømme og opdage deres sande talenter. Et fortryllet sted, hvor de kan forbedre deres færdigheder og virkelig forstå, hvad det vil sige at være en rigtig prinsesse. Velkommen til prinsesseskole. Velkommen til en vidunderlig verden, hvor opdagelsesrejsen begynder med et magisk møde. Det her er stedet, hvor nye venskaber kan føre til vidunderlige eventyr. Et sted, hvor hemmelige talenter kommer til syne, og drømme faktisk kan blive til virkelighed. Hvor en målrettet prinsesse kan lære at blive elegant og loyal som Belle, yndefuld og musikalsk som Tornerose, livlig og eventyrlysten som Ariel, kreativ og hengiven som Rapunzel, betænksom og venlig som Askepot, og gavmild som Tiana. En prinsesse under oplæring lærer, at kun hvis hun virkelig tror på sig selv og andre, begynder der for alvor at ske magiske ting i livet. Prinsesseskolen er et sted, hvor der skabes minder man aldrig vil glemme.